Halløj alle sammen, og velkommen til endnu et afsnit af Det Vilde Vesten. Woohoo! Ja, hvorfor er det egentlig, vi starter ved den dør her i dag, Emil? Fordi du sagde, vi skulle starte her. Jeg synes bare, at den var så fin, og så kunne vi... Det er en meget fin dør. Ja, okay. Men jeg har faktisk en meget spændende ting, som jeg også tror, du vil synes er mega spændende, som vi skal have lavet i dag. Og ved du, hvad det er? Rejsegilde! Ja, også det. Men det gør vi senere i episoden. Men ved du, hvad vi skal starte med? Nej. At lave en hønsefarm. What? Ja. Nå ja, det var jo det, du viste mig i sidste episode, Mikkel. Så værsgo. Der får du lige en stak æg. Og så skal vi lige hen og lave nogle hegn herinde i vores hus. Hov. Hey, kylderyl. Ej, det er ikke nu. Kan vi lige hurtigt få et hegn, Mikkel? Jeg går snart i panik. Perfekt. Så... Okay, super. Okay, så skal vi lige ind til dejlige, nu kan Bernard her, og få lavet noget mere hegn. Yes, har du noget træ eventuelt? Sådan der. Jeg har også noget mere, hvis du nu skulle... Okay, jamen jeg har faktisk også i forvejen, jeg vil bare lige høre, om du havde. Okay. Sådan der, og jeg har lige lavet 6 stykker hegn. Okay, jeg har lavet en fence gate. Det er perfekt, den kan stå lige her faktisk. Ja. Og så tænker jeg, at indtil videre, så er farmen her. Det kan godt være, at vi laver et hus rundt omkring. Det kan også godt være, at vi flytter farmen. Det ser vi, men vi skal i hvert fald lige have lavet farmen der, tænker jeg. Ja, laver du lige resten af, jeps, af hegnene? Vi kan jo eventuelt, altså det er jo ikke fordi, at vi afrunder byen her, men man går bare udenom den her farm her. Og så er den ligesom i midten. Mm. Så det bliver i hvert fald rimelig fedt. Men er du i gang med at lave resten? Yes, og jeg har lavet 12 stykker. Og by the way, jeg har faktisk fået mig en ny hest, Emil, han har stadig sit asel. Nå ja, hvis I så det sidste gang, ikke, så Mikkels hest, den døde altså i baggrunden. Og det var egentlig først noget, vi fandt ud af, da vi sad og redigerede den og hyggede os lidt med det. Så der sad vi lidt og grinede for os selv og tænkte, haha, gamle hest. Ja, og det var der også mange af jer, der så, det viser jo bare, hvor dejlig I er til at reagere på sådan nogle ting. Ja. Så, men nu har jeg fået en ny hest, og den står henne ved Emils æsel. Ja, så, men står dejligt derhenne. Det er men Emil? Ja, nej. Er du klar til at se? Ja. Ja! Åh, vi får kyllinger! Ja! Og du skal ikke puffe dem væk, Mikkel, det er synd for dem. Sådan er. Så har vi fået det gjort, og skal vi så ikke bare til rejsegilde? Jo. Alle sammen. Kan I så komme herhen og holde lige en lille fest med mig og Mikkel? Ja. Vi har glædet os rigtig meget til den her dag, og tusind tak, fordi I gad at komme. Jeg har bagt en lille kage på bordet her, som er til jer alle sammen, bortset fra lille Lasse, som vi har fået at vide fra hans mor, ikke må spise kage endnu. Men sådan er livet jo. Ja, men i hvert fald, mange tak til alle folk, der gider at komme. Lucky, Brody, Flemming og Rolf og... Jamen, Garrett. Ja. Ej, hvor er det lang tid siden, jeg har set Garrett egentlig. Han er ved at være en gammel mand. Ja, og vi vil gerne lige takke Bernard for at stå for drinksene i aften. Tusind tak for det. Men vi håber, I alle sammen får en glimrende aften, og så ses vi vel bare. Mikkel, ja. Mikkel, vi har faktisk lidt travlt. Vi skal ud. Vi skal ud og... Vi skal ud på adventure, Mikkel. Det har vi jo helt glemt. Ja, vi ses. I må hygge jer. Der er kage på bordet. Ja. I må klare det selv. Hej, hej. Hej, hej. Nå, vej Emil, så er vi rigtig ude på adventure. Yay! Yay! Jeg kan se, du har fået dit æsel igen. Ja. Det var sådan... Nej. Ah, Mikkel, flyt dig. Det var sådan, at æslet det lige blev væk faktisk, men... Emil, ved du, hvor vi er henne lige nu? Næh. Vi skulle måske have købt det der kompas af ham der forbrødren i fængslet. Ja. Men jeg har hørt en lille fugl synge om, at der skulle være nogle bjerge derude et eller andet sted med en masse godter i, som måske kan redde os, Mikkel. Ja. Skal vi prøve at ride derud af? Ja, skal vi ikke det? Kom så. Kom så, æsel, ride dog lidt hurtigere. Ah, det ligner, at du rider på nakken af den. What? Det er jo lige der, Mikkel. Vi kom lige himlen. Okay. Så. Okay. Vi rider bare herop, og så kigger vi på det, var Emil. Skal vi ikke gøre det? Det synes jeg faktisk er en meget god idé. Og nu skal vi hoppe her. Vi er ikke så vant til de her omgivelser, da vi hele tiden har boet en... Der er en ko! Mikkel, der er en ko! Yay!
Det er lang tid siden, jeg har set sådan en. Ja, vi er kun omgivet af dovne æsler og heste, og jeg ved ikke hvad. Mikkel, der er en skov dernede. Nå. Ja, men det er jo ren himmel det her. Nej, min hest. Skal vi hoppe dernede? Mikkel, jeg er rig, jeg har fundet guld. Au, au. Jeg tror altså ikke, vores heste har så godt af det, Emil. Au. Nå, skal vi se, om vi kan finde hjem igen? Jeg er ikke helt tryg ved det her. Nå, Emil, jeg kan se, du har fundet dig en hund. Hvad laver du? Mikkel, hjælp mig. Jeg skal nok dræbe den. Ha. Den er altså ond. For dig. Okay, skal vi egentlig ikke bare hoppe herhen og så hugge noget træ? Jo, det tænker jeg. Altså, det er egentlig ikke, fordi vi mangler noget af det, men jeg ved i hvert fald, der er noget jern og en masse godter derinde i det der bjerg der, som vi måske kan bruge til noget armor. Så jeg tænker, at vi lige efter vi har hugget lidt træ, så tænker jeg, at jeg måske kan sige, hvor jeg har hugget noget guld. Fordi prøv at se her, Mikkel. Jo. Du har allerede været i gang i minerne, hva'? Ja. Yeah. Og prøv lige at tænke, hvor mange guldklumper det der, det kan blive til. Ja, det kan blive til en del i hvert fald. Det kan blive til 27 guldklumper. Ja. Jamen, vi bliver rige i hvert fald. Det er der ingen tvivl om. Jeg har lige skaffet 27 guldklumper, Mikkel. 27? 27, yes. Nå, skal vi lige prøve at kigge på det her op? Jeg har to stack og 23 locks på mig, så jeg tænker, at det er nok lige foreløbig. Jeg skal lige have min hest også. Ja, vores heste, de står hernede og venter. Nå, der er du. Vores heste, de står hernede og venter. Nå, jeg kan se, der er en gris lige der, men den kan vi ikke bruge til så meget. Men skal vi så ikke bare finde hjem igen? Nå, men jeg tænkte, at jeg gerne lige vil vise dig det her, Mikkel. Nå ja, det er rigtigt. Okay, du kan lige vise mig, hvor du huggede det der guld der. Fordi det kan jo være, at vi så vender tilbage her selv på et eller andet tidspunkt. Jeg tror faktisk, det er her et sted, hvor vi har fundet det. Eller hvor jeg har fundet det. Og jeg stødte faktisk lige på noget vand, Mikkel. Og det er jo noget, vi har ekstremt meget brug for, som der ikke er i en ørken. Så det skal vi vel lige ind og forske lidt på. Skal vi ikke det, Mikkel? Jo da. Okay, der er meget vand. Vi skal lige passe på, at vi ikke drukner, Mikkel. Det er jo nok ikke. Vi er ikke så vant til vand i vores tørre omgivelser. Nej, det er vi ikke. Der er noget kul. Det kan vi også bruge til at skaffe guldklumper med, Mikkel. Ja. Ej, hvor er det fedt, det her. Og prøv at se, hvad der er på toppen af bjerget. Sne, ja. Yeah. Så vi kan faktisk... Vi kan lave sneboldkamp på et tidspunkt i slutningen af videoen. Kan vi det? Ja. Og vi kan også, hvis det endelig skulle være, lave nogle snemænd. Ja, det kan vi også godt. Men det ser vi på i hvert fald. Ja, og hvis vi skaffer nok iron, så er min drøm helt klart at få nogle bodyguards. De der sådan iron golem, som man kalder dem, de er helt vildt søde og flinke. Ja, det er de sikkert. Hey, alle vores drømme og tanker, hva? Emil, der er et får her. Er der et til får? Der er et får lige her. Jamen, jeg synes, jeg så et lige før. Er det der... Mikkel, har du taget det får, jeg så lige før, hva'? Nej. Nå. Solen er ved at gå ned, men jeg tænker, vi skal tilbage nu. Ja, jeg har lige fået skaffet noget kul og sådan noget, så... Vi smutter tilbage. Lasse, hvor er du? Lasse? Hvorfor går Lasse altid fra mig? Nå, hedder din hest, Lasse. Ja. Yeah. Nå, skal vi egentlig bare... Ej, han er helt dernede. Skal vi egentlig bare smutte tilbage til vores landsby? Jo, det gør vi. Nu skal jeg vise dig, hvor du hører til, dit slemme får. Der, haha. Haha, så ved du, hvordan det er at blive behandlet af Mikkel. Det er mig, der får du gulerødder. Det er ikke lige sådan, jeg er, Emil, men... Slip fri, får. Nej. Han er min. Okay, Mikkel. Men ved du, hvad vi skal nu, Emil? Vi skal da bygge taget færdigt, skal vi ikke? Vi har jo nemlig holdt rejsegilde, og derfor så skal vi jo bygge taget færdigt. Men Mikkel, se hernede. Ja. Se. Det første træ i landsbyen. Wow. Og ved du, hvad jeg lige gør? Jeg gør lige... Var det en sapling, du fik, da vi huggede træ? Helt bestemt.
Godt så. Okay, men i hvert fald, vi skal bygge tag, og jeg tænker lidt, at det bare altså det kan bare være et fladt tag jo, ligesom hvis du kigger over på Tobis herovre, så bygger han jo faktisk med det der. Ja, nu skal jeg lige prøve at se med hvad? Med dem her? Ja. Nå ja, det er faktisk rigtigt nok. Jeg kigger lige, fordi vi mangler sådan set et stykke glas lige her. Så det passer jo perfekt. Så kan man lige kravle, ej. Har du et glas egentlig? Nej, desværre. Nå, kan du så lige smutte ned til Toby og købe et? Nej, men altså, jeg ved ikke, om Toby stadigvæk er der, om han har tømmermand for tidligere, men du kan i hvert fald lige gå forbi ham og så lige købe et stykke glas hertil. Det kan jeg godt. Jeg har faktisk 27 guldklumper på mig, så jeg har lige nok, tror jeg. Har jeg ikke det? Jo, det har du. Okay, lad os se, om Toby han stadig er her. Toby, yes, han er der stadig. Okay. Og når du nu lige er i gang med at købe noget, har du så noget spruce wood? Noget spruce? Yes, det har jeg. Jeg købte lige 20 vinduer. Okay, kan du lige droppe noget spruce wood? Ja, du kan lige få lidt af det der også, og så. Okay. Sådan der. Super, mange tak. Det var så lidt. Okay, så jeg tænker lidt, at det er det sidste, vi gør i hvert fald lige at bygge tag på det her, og så er vi klar til at bygge den næste. Og Emil, ved du hvad jeg tænker, vi gør i næste episode? Nej. Nu kan jeg lige kigge i questlong her, men der står Find the Lost Gold Mine. Og jeg tænker lidt, at vi leder efter den i næste episode. Og så ser om vi overhovedet kan finde den der. Og det lyder mega spændende. Det er også mega spændende. Og så kan vi bygge nogle af de her farme her. Der står gulerodsfarm, potato farm, ja, og melon. Vi mangler lige at få bygget sådan nogle farme, som vi kan få vores mad fra. Indtil videre så har vi sådan gået og købt lidt og stjålet lidt, men det må vi ikke rigtigt, men det, ja, det har vi bare gjort. Ja, men Emil, ved du hvad der også står i questlong? Nej. Der står, at vi skal tame 4 hunde, altså vi skal, ja. Skal vi det? Ja, og vi mødte jo faktisk en hund, som blev rimelig gal, og som vi faktisk kom til at dræbe, men det kan være, at han har andre fra sin flok derovre, det må vi jo se. Ja, det må vi jo prøve at se. Ellers så skal vi i hvert fald have fundet nogle skeletter, som kan afgive deres kødben fra os. Okay. Fra dem. Så jeg hjælper lige lidt til med at bygge på taget her i hvert fald. Det ser allerede super godt ud hernede fra. Jeg hopper ned. Wow. Sådan der, så er taget færdigt, er det ikke det? Jo, det er det faktisk. Det er det faktisk, okay. Så det var den rejsegilde. Emil, hvad? Prøv at gøre sådan her. Åh, du er da ved at gro skæg, kan jeg se. Er jeg det? Du har 2 skægstubber. Seriøst? Ja, ja. De bliver aldrig nogensinde barberet væk. Nej, det er da i hvert fald en forskel fra mit af. Okay, du har sådan en ordentlig busk. Ja, men det hører til, når man bor herude i det vilde vesten, så skal man have et eller andet, noget langt skæg i hvert fald. Ja, men, jeg prøver lige at hugge det her træ her, og så ser om det dropper nogle saplings, som vi kan ligesom arbejde videre fra. Vi skal jo helst have en lille skov herude, som vi kan hugge træ fra, ikke? Ja, det vil være en idé i hvert fald. Og så kan vi have vores egen træfarm, så kan det jo også være en farm, som vi laver. Så det bliver i hvert fald, det er genialt, Emil, det må jeg sige. Tak. Og nu skal vi lige prøve at se, om den afgiver nogle saplings. Emil? Hvad? Prøv at se vi her. Kan allerede gå ind og samle vores første æg, Mikkel. Ja, ja. Og ved du hvad jeg synes? Jeg laver lige en kiste herude foran. Nej! Nej! Kom her, din slemme Lambert. Nu skal jeg vise dig, hvem der fører an her. Ja. Kom her. Nej. Nej! De går bare. Hele tiden. De vil gerne ud herfra, det kan jeg godt forstå. Vi skal også have lavet en lille vandskål til dem, Mikkel. Det er virkelig dårlige vilkår, de har, de her høns her. Ja. Dårlige omgivelser. Det er noget, man kan kalde for buræg, det her. Sådan der, ja. Buræg, det er ikke så godt at købe. Men ej, Emil, det er da ikke bur, de er i her. Det er da frihed, altså. De har ikke noget tag over hovedet. Nej, men det, ja, det er fordi, at de er virkelig, de har det varmt. Ja, og derfor, ikke, så tænker jeg også, at ja, vi laver en lille sø til dem, plus, at så kan vi sætte noget græs ind ved dem, du ved, noget jord. Så ja,
Okay, Det er æg. jeg kan se, der lige er et æble heroppe. Og Se, en Mikkel. sapling. En sapling, yes. Sådan der. Så må vi bare Super. Prøve at se, om der kommer flere. Du har simpelthen sat æggen der. Hvor mange æg har vi? Et æg der. Åh, der prøver lige for at slippe ud den der. Det går Nej, bare ikke. det må du ikke. Tre æg. 1, 2, 3. Sådan der. Og så sætter vi lige en sukker ind. Sådan der. Men Emil. Tror du egentlig ikke bare, det var det for den her episode? Mums, den her sukker, den smagte godt. Ej, Emil. Hvad nu? Nå. Det var simpelthen det for den her episode af Det Vilde Vesten. Vi håber selvfølgelig på, at I nåede den her episode, og hvis I nåede den her episode, så husk så at smide kan I et jo like. Smide et lille like ned under, og hvis I ikke kunne lide den, så skriv hvorfor, så vi kan gøre det bedre til næste episode. Yes. Og ja, vi takker i hvert fald, fordi du gad at se den, og så siger vi ellers farvel og tak. Hej hej. Hej hej.